Jeg så noget den dag. Noget, jeg sent vil glemme. 3,5 meter høj står den der. Med knivskarpe klør. Dens ansigt var arret. Med et dybt øje. Jeg trak mit sværd. Haps! Fars ben blev bidt af. Det er jo mit yndlingssted. I overensstemmelse med vores love, må den første fødte af enhver af de store ledere bevise sit værd. Et land båret af traditioner. Merida, stop! En dame giver sig af med elegante sysler. Vil en helt rejse sig? Jeg giver jer min eneste søn. Han nedkæmpede ene mand hele fjendens flåde. Han var... Med en hånd styrede han skibet. Sommeren 2012. Jeg vil have min frihed. Et enkelt ønske. Men er du villig til at betale den pris, din frihed vil koste? Kan forandre et kongerige. Pas på med, hvad du ønsker dig, vil min mor have sagt. Jamen, hvad er det værste, der kan ske? Hold så op med at slå! Udvis dog lidt sømmelighed! Frisk forfald! Hvis du fik en chance for at ændre din skæbne, tog du den så? Modig. Kommer i biografen.